Godt 200 medlemmer strømmede til, da HK Stat, HK Kommunal og HK Handel MidtVest den 15. marts holdt generalforsamlinger i Viborg. Som kommunal ansat, glemmer vi nogle gange at sætte vores kompetencer i spil, når det gælder drøftelser om velfærd, når det handler om velfærd, eller hvis vi måske eksempelvis ikke ved, hvordan vi skal hjælpe andre faggrupper. Hvis vi kommer til en lovlig konflikt ved overenskomstforhandlingerne 2018, er I så med, at karriere, det er ikke noget, der bare går op og ned. Det kan også gå til siden. Også i 2017 bliver der lavet en indsats. Inden i sætterstyrelses vegne, så vil jeg gerne foreslå genvalg af Annette Poulsen, Anne Lindstad, Line Hult og Peter Bertelsen. Det er jo jeg, der bestemmer, om det bliver valgt. Så derfor er målet for, for den organiserende fagforening at arbejde for, at flere melder sig i fællesskab, at tillidsrepræsentanter og arbejdsmiljørepræsentanter står stærkest muligt, at flere arbejdspladser bliver dækket af overenskomster, fordi det er på den måde, vi kan forbedre vores medlemmers arbejdsliv. Så kan du sige, hello everybody, my name is Hjeldbrand. Ja, og det er nogle gange lidt dejligt at vide, at det kan altid være. Og så sagde hun, at hun udlyppede sig lige og sagde, at hun hed Helle Dam, så kunne hun hedde Hell Damn Crap. Det er lidt svært at starte på.